rejsepas. Farne svende på valsen, ud i verden for at arbejde og for at lære nyt. En af dem, Jochen Jakob Grant, 20 år og fra Tyskland, udlært kovresmedesvend året før, ville fra Lübeck til København. Det var en rejse, og til rejser kræves pas. Han købte et pas med Lübecks våbenskjold, den dobbelte ørn, og sejl, så man kunne se, at passet var ægte. Notaren udfyldte passet med rystende hånd og satte store skråstreger på det. Ingen skulle tilføje noget, der ikke var autoriseret. For det var det, det handlede om. Myndighederne ville vide, hvem der var hvor, hvornår. De ville kontrollere borgernes bevægelse. Myndighederne ville også hindre, at epidemier bredte sig. Derfor står der i passet, at der er ren og sund luft i Lübeck og ingen smitsomme sygdomme blandt mennesker og kvæg. Kovresmedesvenden blev i København i flere år. Her kaldtes han Jakob von Lübeck. Så slog han ned i Kupfermühle ved Flensborg, men hans bror blev i Danmark. Fra ham stammer de fleste danskere, der hedder Grant.